døgn. Helt ærligt. Du kan ikke bare sidde her. Det er jo ikke for mig. Prøv lige at høre det her dilemma. Sæt den i bilen. Uanset om man siger det nu eller... Nu kommer de. Lås der. For det er virkelig et dilemma. Lyt til Sara og Monopolet på B4 hver lørdag. Find podcasten i DR Lyd.